Jeg vil nu bevise sinusrelationen. Når man har en vilkårlig trekant ABC, som jeg har tegnet her til højre, så gælder det, at sinus til vinklen A over A er lige med sinus til vinkel B over B lige med sinus til vinkel C over C. Det vil jeg nu bevise. Så først har jeg tegnet trekanten herop og tegnet højden fra B. Her kan vi se, at H er det samme som C gange sinus til A, da det er en retvinklet trekant, vi nu kigger på. Nu betragter vi så den anden halvdel af trekanten, BHC. Det er også en retvinklet trekant. Her ser vi, at A gange sinus til C er det samme som H. Nu har vi to udtryk, der er lige H. Så kan vi sætte dem lige hinanden, således. Vi rykker nu lidt rundt på vores tal. Vi ganger blandt andet A over på den ene side og får dem isoleret, så vi får dem til at ligne det, vi gerne vil have. Hermed er det bevist. Men hvis vi nu havde en trekant, hvor at H lå uden for den, som jeg har tegnet hernede, så kan man også bevise det. Hvis vi nu starter med at kigge på trekanten ABH og bagefter CBH. I ABH kan vi se, at H, som her, er lige med C gange sinus til A. Og i trekanten CBH, ja, der er H lige med A gange sinus til 180 minus C. Og det er fordi, at der på en lige streg er 180 grader, og ved at minus det med vores vinkel C, så får vi den anden vinkel af C. Når man sætter disse to udtryk lige hinanden, så finder vi det samme som før. Herved har vi bevist, at det virker i en vilkårlig trekant lige meget hvilken form den har. Og da vi ved, at sinus over A til A er lige med sinus over B til B, ja, så gælder det for dem alle sammen.